alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg nøde min kanin. Og selvfølgelig sagde jeg nøde, og jeg mente selvfølgelig møde min kanin. Nøde videoen. Og her kommer der lige nogle facts, mens jeg går derude. Så hun... Ja, jeg har lige sagt, at det var en hund. Så det er simpelthen en pige. Og hun hedder Tove. Og så er hun 5 måneder gammel. Og hun er en hemmerliver, tror jeg. Og hun har været her i 6 dage. Så hun er meget ny. Og det er lige nogle facts. Men velkommen til den her video. Jeg er sådan der trykket ind på den her video for en fejl. Den der er trykket ind, fordi jeg gerne vil se den. Ja, jeg ved faktisk ikke, om jeg uploader den på en. Men hun er lidt tam. Det kommer an på, hvad hun har lyst til. Fordi hun kan godt lide at blive ævet. Men det er ikke sådan hver dag, hun kan lide det. Ja, hun er begyndt at gå hen til mig, når jeg åbner. Så jeg kan lige se hendes spor nu. Så det her er simpelthen hendes spor. Her har hun noget drik. Jeg har lige sat en gulerod, en adjutolia. Og det er hendes toiletbakke. Hun har den her lille løbegård, og der kommer snart en ny, bare rolig. Som I kan se, at hun lige var spist noget. Så venter bare lige her hurtigt. Typisk hende, at hun spiser lige. Vil du gerne danse nu? Den er på bare for rigtig meget kaniner, synes jeg, og for selv. Jeg ved i hvert fald, når det ligger en, så hvad hedder det nu? Ja, så ved man, at de godt kan lide en. Man har bare det slikke mig. Så hun drejer sig gå rundt om mig, så det er ikke noget nyt. Så nu kan jeg bare lige se, om hun gider asdag. Så jeg plejer at antage gassen her. Så kan jeg lige lidt væk. Hun har drukket lidt af sin vandflaske i dag, fordi jeg plejer ikke at tømme den, hvis hun kun har drukket meget lidt. Fordi nogle kaniner drikker meget lidt, og nogle kaniner drikker mega meget. Og det er så hun der drikker lidt om dagen. Eller hun drikker cirka så meget om dagen. Jeg ved faktisk ikke, om det er meget for en kanin, men det kan jeg jo lige undersøge, når jeg kommer indenfor. Og ja, det regner lige nu, hvis I kan se det. Hvis I bare I lagt mærke til det, men hun er ekstra god til at bruge sin toiletbakke. Men hun øver sig, hun laver piller sådan lidt over det hele. Ja, det er også lidt at tale om, så ja. Jeg selv har bygget en ny løbegård, fordi det her var en midlertidig. Det har jeg gerne så også. Jeg vil have, at hun fik en større løbegård. Ja, fordi den her er jo egentlig meget lille for hun til, når en kanin skal have af plads. Ja. Men så tænker jeg beholder det der. Jeg vil bare gøre det lidt større, men det der er egentlig fint. Det der bor der. Og så tænker jeg at bygge, eller mig og min far bygger det her. Det her er løbegård. Og så tænker jeg, måske I bor kunne stå derovre. Der, og så kunne vi bygge hegn rundt om, og så tag på, så hun ikke bliver taget nogen rev eller sådan noget. Men hun er i hvert fald en udekanin, og vi har ikke trænet hende til at hoppe endnu, men det er egentlig jo bare helt fint. Hun har egentlig svømmet længe. Okay, så går hun ud, typisk. Hun elsker at sidde i toiletbakken.
Og så spise hø i mellemtiden. Fordi nogle gange, eller jeg er ved at lære hende, at der er hø derinde. Men jeg plejer egentlig bare at tage det derfra, fordi det er ikke altid, hun gider at tage det. Så hvis hun nu ikke, nu ikke vil tage den der, når jeg er i skole og sådan noget, så kan jeg altid lægge der ud, fordi jeg spiser jo ret meget. Så ja. Så kom hun endelig ud fra sin toiletbag. Så ja. Den ser lidt vådt, men nu prøver jeg egentlig bare den der så op i bare hø. Så i morgen kunne jeg tage sådan noget hø, og så putter jeg noget nyt inden for skuret. Så putter jeg det til næste morgen og næste morgen og næste morgen. Men hun plejer ikke altid at spise, så når hun plejer at spise det, hun skal bare roligt. Ja. Men hun er en lille tam kanin. Det kan jeg i hvert fald love jer. Og det er meget vådt at røre hende. Så ja. Jeg tænker måske på et tidspunkt, skulle vi måske give hende en lille ven. Eller måske er det også for mig, der vil have en. Men det bliver nok ikke. Måske når vi har fået bygget en større løbegård. Og det kan godt lige sige smæk, når jeg har min telefon i hånden. Fordi jeg filmer. Hvor er hun nu? Når hun var der. Det var fordi jeg stod her, så kunne jeg ikke se hende, fordi det var lige der. Og jeg blev bange der. At jeg hamrer lige derude af. Men ja, jeg tager min sko af. Og hun er lidt tam. Så ja. Hun er ikke den sammeste kanin. Nogensinde. Men jeg kan i hvert fald godt af hende, og det elsker hun. Det er sådan en hund, hun så lige der. Så ja. Så jeg kan også lige fortælle, hvad tid jeg går ud til hende. Fordi jeg går ud, når jeg vågner, og enten kan jeg vågne klokken 6 til klokken 7:30 cirka. Så jeg sov faktisk ikke så længe, som jeg kunne have været. Og jeg er meget lidt inde på min søsters værelse. Jeg tager bare lige den her på. Den købte jeg i går, så jeg kunne lige så godt bruge den. Så ja, så sidder jeg mig herinde. Så ja. Men jeg er alene hjemme nu, fordi jeg har en fri fra skole i dag. Så ja. Så tænkte jeg alligevel, at jeg kunne sige, at jeg havde fået en kanin, men det var bare lige en lille video til jer, fordi at min søster, hun tager så sjovt klip af Turbo. Så jeg tænker lige så godt, at fordi jeg har sagt, at hun ikke må lægge noget op, fordi jeg ikke sagt det til jer nu. Så ja, men nu laver jeg bare lige en hurtig video, og så er jeg også i gang med at lave en video en uge med en kaninhorte. Og på på mandag. Det kan jeg ikke engang huske, det kan jeg lige tjekke. Tirsdag og mandag kommer den op, eller onsdag. Hvis den er filmet tirsdag, så er det onsdag. Hvis den er filmet mandag, så er det tirsdag. Ja. Det har mig altid lidt tid at redigere den her video. Selvom den er så lang, så kan det godt tage mig meget lang tid. Fordi jeg er ikke den bedste til at redigere. Men jeg er i hvert fald den bedste i min familie. Så nu går jeg ikke mere rundt. Nu vil jeg tage noget mad. Og nu vil jeg tage den her video af, fordi ja.